TV Vestjylland præsenterer Dansktopscenen i Pedersborg Forsamlingshus tirsdag den 25. april kl. 12. Kom og oplev Butterflies, Kent H., Simon von Connoy, Anne-Katrine Tove, Benny Christensen, Jazz Musik, Lis Jørgensen og Dida Dur sammen med en lækker buffet. Og så er der gratis CD'er til alle. Entré kun 225 kroner. Dansktopscenen hver onsdag kl. 21 og lørdag kl. 21.30. Læs mere på tvvestjylland.dk. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt.